Og vi skal lige næste kort en gang til, Sune. Hej, jeg hedder Eva Borgårds Meinerts. Jeg stiller op til byrådet i Aarhus. Jeg synes, der er rigtig mange ting, vi gør godt i Aarhus, men der er også rigtig mange ting, vi kan gøre bedre. For eksempel kunne jeg godt tænke mig, at vi tog bedre hånd om de svageste. Det skal være sådan, at man er tryg, og man har det godt, når man bor i Aarhus. Man skal kunne leve et værdigt liv, både som barn og som voksen. En af de ting, jeg godt kunne tænke mig at gøre lidt bedre i Aarhus, det er for eksempel at arbejde på nogle af de muligheder, der er for at lege på tværs af alder i Aarhus. Har du nogle helt konkrete forslag, som du vil tage initiativ til, hvis du bliver valgt ind? Ja, det har jeg. Godt spørg. Det er en af de ting, som jeg i hvert fald vil arbejde på, hvis jeg kommer ud. Det er at få flere voksne per barn, særligt i vuggestuerne, men også i børnehaverne. En stemme på mig er en stemme på en, der lytter, også med hjertet. Tak for din tid.